Man starter med at gå op i sine værktøjer og finder det, der hedder et linjestykke. Man bestemmer selv, hvor lang den skal være og hvor den skal være henne. Og så derefter så går du op og finder et linjestykke med given længde, og så trykker du f.eks. på punktet A og skriver F, fordi man gerne vil have, at begge sider skal være lige lange, uanset hvordan du drejer den. Til sidst så går du op i dine værktøjer igen og finder polygonet, og så forbinder du alle dine sider med hinanden. Og så derefter kan du trække i trekanten, og den vil altid være lige benet trekant. Okay, så sletter vi lige den, fordi nu skal vi lave en rumpe. Det gør du ved at gå op i dine værktøjer og finder det, der hedder et linjestykke. Og det er lige meget, hvor langt linjestykket er. Og derefter så går du op og finder linjestykke med given længde. Og det trykker du f.eks. på punktet A og skriver F, fordi den skal være lige så lang som linjen F. Så går du lige op her, så du kan flytte linjen, så man kan se begge linjer. Så går du op her til parallelle linjer, finder det, der hedder en parallel linje, og trykker på F-stregen, så den bliver parallel med F. Og for at det skal blive en rumpe, så skal den ned og skære ved C-punktet. Ja, vi gør lige den. Og det gør du sådan set også bare med G, linje G, og den skal så op og skære ved B-punktet. Og nu flytter vi den lige herned, så vi kan se, at den skærer. Så går du herop igen og finder det, der hedder et punkt, og sætter det der, hvor at linjerne skærer hinanden. Så går du over i polygon, i det, der hedder polygon, og så kan du forbinde alle punkter med hinanden. Og så uanset hvordan du trækker i den, så vil det altid være en rumpe.